En geograf. Sådan, altså, det må være en, der... Det er en, der studerer planter. Altså, det aner jeg faktisk ikke, men jeg kunne forestille mig, at det ikke sådan en, der mere laver skitser eller fortegnelser eller grafer. Nej, det ved jeg ikke. Det er vel sådan en, der er god til at lave landkort og sådan noget? De har nok sådan en safari-hat på, og så sådan noget lidt jordet tøj. Hvad er en geograf? Så tænker man jo netop, at en geograf, så skal vi kunne alle ørkener og alle floder og hovedstederne i hele verden osv. Jeg har faktisk aldrig siddet og målt floder eller udpeget europæiske hovedsteder, eller noget, der overhovedet minder om det. For mig handler det om koblingen mellem menneske og natur. Geografiske problemstillinger kunne være på sådan en global skala, kunne det være klimaforandringer, det kunne være folkevandringer, det kunne være ørkenspredning. Det, der oprindeligt drev mig ind i geografifaget, det var en fascination af klima. Klimaproblemstillingerne, dem ser man for eksempel, når der rammer tørke i Afrika. Man ser det, når havspejlet stiger. Noget af det arbejde, vi laver i forbindelse med Early Warning Systems, inkluderer, at vi stiller nogle master op forskellige steder på det afrikanske kontinent. Early Warning Systems er noget, vi som geografer er begyndt at arbejde med de sidste 10 år, fordi at man kan benytte satellitbilleder til at overvåge, hvad der foregår på vores jordklode. Vi arbejder meget med computermodeller, som prøver at simulere, hvordan kommer tingene til at udvikle sig i fremtiden for vores børn og vores børnebørn. Altså, Ontang Java er en stillehavsatoll, som ligger i Salomonøerne. Og typisk for atoller, så ligger de få meter over havspejlet. Det vil sige, at de er jo ret udsatte over for oversvømmelser, og også i forbindelse med klimaforandringer, de er udsatte over for havspejlsstigninger. Jeg var et sted, som var ret eksotisk, altså. Så derfor så bare det at få udvidet sin horisont, ikke, og besøge steder, man ikke har været før, det er jo en kæmpe chance, altså. Når man så kan forene den med sine studier, altså, det er jo enormt fedt, altså. Vi laver jo mange forskellige ting, fordi geografi er et ret bredt fag. Jeg tror rigtig mange har lyst til at gøre noget for miljøet, uden at vide egentlig, hvad det er, de skal gøre. Ikke? For mit eget vedkommende, så beskæftiger jeg mig med det, vi kalder udviklingsgeografi, så jeg har verden som min arbejdsplads. Og du kan selv være med til at forme din uddannelse, du kan selv være med til at bestemme, hvad det jeg vil, hvad er det jeg vil gøre, altså hvor er det min niche er henne, og hvad er mit kald, altså.